tilfældet af, at din kunde ikke længere ønsker at have sit economic abonnement, kan du som administrator opsige kundens abonnement. Mit navn er Eveline, og jeg sidder i den danske support og vil nu vise dig, hvordan du som administrator opsiger kundens aftale. Du skal logge ind i din administratoraftale, og her stiller du dig under virksomheder, så du kan se dit virksomhedsregister. Du finder kunden og klikker på administrer ud for kundens navn. Derefter går du i det orange tandhjul indstillinger, og ind i alle indstillinger. I venstre menuen vælger du abonnement, hvor du automatisk står i abonnementstatus. Klik på andre muligheder og vælg opsige abonnement. Du skal nu give en årsag til, en, hvorfor det er, at kunden gerne vil opsige sin economic aftale. Vi sætter her i at virksomheden er lukket. Man kan eventuelt skrive en kommentar, hvis man har lyst til det. Så kan man på en skala fra 0 til 10 Fortæl, hvor sandsynligt det er, at man vil anbefale Economic. Jeg vil da lige at give et tital. Og så klikker man på Opsige abonnement. Dit abonnement er blevet opsagt, og sådan opsiger du altså en kundens abonnement.